Hej og velkommen til. Det her det er sådan en lille gratis introducering til emnet aktivering. Og inden for aktivering har jeg valgt at lave flere temaer. Der er blandt andet et tema, der handler om problemløsning. Der er et, der handler om snudskaftet. Der er et, der handler om kropskontrol. Et, der handler om sansestimulering. Og et, som hedder for sjov. I de forskellige temaer, jeg har valgt at lægge op, får du en masse forskellige forslag til, hvad du kan gøre med din hund. Nogle af tingene kender du måske i forvejen, andre ting er nye. Måske får du idéer til nye måder at gøre det på. Men min plan sådan helt overordnet, det er at give så mange forskellige ting, som jeg kan, som man kan plukke af det. Plukke af det i forhold til, hvilken hund er det, jeg har? Hvad synes den er sjovt? Hvad synes jeg er sjovt? Hvad kan rent fysisk lade sig gøre i forhold til der, hvor jeg bor, der, hvor jeg har min hund, de områder, jeg bevæger mig i? Og den vej rundt sammensætte det, som man synes er interessant, og så få gjort lidt hver dag med sin hund. Det behøver ikke at være, eller skal faktisk helst ikke være det samme dag ud og dag ind. Men det her med, at vi har nogle forskellige ting at plukke af, og kan lave noget forskelligt med vores hunde. På den måde bruger de også sig selv på forskellige måder, hvilket er godt, både fordi det giver en god mental træthed, men også fordi de bliver udfordret på forskellige sider, og de bliver klogere af det. Og ikke nok med, at de bliver klogere af det, så får de også en bedre selvtillid. Og det er jo ikke sådan en selvtillid, så de går over nogle opblæste narrøve, rent ud sagt, som fører sig frem. Det er en selvtillid i forhold til, at de har fået nogle opgaver, som de magter at løse. Og på den måde får selvtilliden mere i top, og har mere mod på at skal ud og løse andre opgaver. Og det er rigtig godt. Så jeg lige vil sige, jo før man starter, jo bedre. Den eneste udfordring, der kan være, det er, at man får en meget kreativ hund, og en hund, der er rigtig god til at løse opgaver. Så det bliver måske svært selv at følge med over tid. Men det er aldrig for sent. Der er selvfølgelig nogle af øvelserne, hvor hvis man har en gammel hund, der er vi mest over i kropskontrollen. Hvis kroppen ikke fungerer optimalt, så skal man lige være lidt mere opmærksom på, hvad er det for nogle opgaver, man vil sætte hunden på. Fordi hvis ikke smidigheden er der, eller hvis den har ondt i hofterne, eller et eller andet, så skal vi ikke udfordre det. Så finder vi nogle andre ting at gøre i stedet for. Så det er aldrig for sent at komme i gang med de forskellige ting. Så jeg vil starte med lidt smagsprøver på de forskellige emner, så kan man se, hvad der er idéer at hente der. Og det første emne eller tema, som er på, det er problemløsning. Og i selve det tema, som hedder problemløsning, som du også kan købe, der er godt 15 forskellige forslag til, hvad man kan lave med sin hund inden for problemløsning. Der er forslag i form af billeder, videoklip, og jeg taler hele vejen igennem, og det varer små 40 minutter. Men her får du lige en smagsprøve på en enkel problemløsning. Det er en kejle, som er i sådan noget hård plast, så den larmer ikke, hvilket er ret dejligt. Den kan gå i opvaskemaskinen, så hvis den bliver for snasket, så er der også råd for det. Og der er simpelthen bare puttet noget tørfoder i. Og man kan se Amanda der, hun prøver lidt forskellige teknikker for at få det ud af. Hun kan selvfølgelig dufte, at det ligger indeni. Og hun prøver sig lidt frem, skubber lidt frem og tilbage. Og vil rigtig gerne have gufferne ud, og lige ved at finde den gode teknik nu, hvor den bliver løftet i enden, så de kommer ud foran. De her kejler kan man så sætte sammen flere gange, hvis man vil øge sværhedsgraden. Så det er faktisk en rigtig god mulighed for problemløsning. Her ser man, hun gør det, jeg er lige ved at sige selv, med mig på som filminstruktør, til at se, hvordan det er, hun gør det. Det er en
aktivering, som hunden kan gøre selv, mens man selv gør noget andet. Hvis man har brug for, at de er aktiveret, inden man tager hjemmefra om morgenen eksempelvis, jamen så kan hunden gå og trille med sådan en, mens man selv smører madpakker eller i bad, eller hvad man nu gør. Og så har der været noget aktivering på. Man kan også være med og sidde på gulvet sammen med, eller bare være opmærksom, når hunden triller rundt og rose ind imellem. Så det er en aktivering, som kan laves i fællesskab, men som også hunden kan løse alene. Jeg vil ikke anbefale, de er alene hjemme med tingene, fordi det skal stadigvæk være lidt i samvær med en. Men det er noget, de kan lave, inden man går hjemmefra, eller når man kommer hjem, hvad der nu passer ind i ens dagligdag. Og det er en god måde at give noget af maden på, i stedet for at servere den i en skål, så skal der alligevel lidt arbejde til, for at få mættet sig. Det næste tema, det er snudeskaftet. Og snudeskaftet og hundens lugtesans er i højsædet der. Der er 9 forskellige forslag til, hvordan man kan få hunden til at bruge snuden. Og det var også små 40 minutter med billeder og videoklip og min tale til. Både med noget fakta omkring hundens lugtesans, men også med idéer og tips til, hvordan man kan bruge hundens lugtesans i det daglige. Så den har, for at få brugt nogle af de små hjerneceller på noget. På billedet her, der er det et stykke pølse. Det er et såkaldt pølsetræ, at vi har plantet i haven. Og der er så forskel på, hvilke pølser, der gror på det, må jeg vil sige. Man skal selvfølgelig finde noget, som hunden synes er interessant. Og man skal finde noget, som rent faktisk kan hænge på en gren, eller kan trykkes omkring en gren. Så starter man lidt nede i højden, fordi det at mange hunde er vant til at søge måske på en græsplæne, men det at snuden pludselig skal over niveau, er for nogen anderledes, så man skal ikke starte op i 1,5 meters højde, og slet ikke hvis man har en chihuahua, men start der, hvor at hunden rent faktisk har en mulighed for at dufte, der er noget der, og så rent faktisk også kan nå det. Så kan man altid øge sværhedsgraden på sigt, og man kan lave pølsestykkerne mindre, og man kan lave mange forskellige tiltag i sværhedsgraden der. Men start gerne med en stor skive, som både er synlig, og som kan lugtes. Og find træer og buske, hvad der ellers er inden for rækkevidde, at hunden kan få lov til at blive aktiveret på. Det tredje tema, det er kropskontrol, og det indeholder cirka 12 forskellige forslag, og det tager også de der 35-40 minutter at se igennem med videoklip, billeder og min tale. Der er forskellige forslag til, hvordan kroppen kan styrkes. Når vi snakker kropskontrol, er det også en ting, hvor hunden bruger en del energi, specielt når de er oppe og skal holde balancen. Og hvis det foregår i stille og roligt tempo, så kan vi, i hvert fald på de korthårede, kan vi næsten se, hvordan musklerne de arbejder inde under huden for at finde balancen. Det der med at underlaget, det enten bevæger sig lidt, eller her hvor det er Milo, der er på vej op på sådan en hjemmebygget vippe, i stille og roligt tempo, og lige pludselig når han vippepunktet, og så er det på vej opad, der er det musklerne i bagparten, han bruger, og når han så når vippepunktet og skal nedad, jamen så er det musklerne i forparten, han bruger. Så på den måde får kroppen også sit fix, hvad jeg vil sige, i forhold til, at der sker noget andet, end bare en almindelig gåtur, eller løbetur, eller hvad man nu plejer at gøre med sin hund. Så kropskontrol er også et vigtigt element i en god og veltilpas hund, som får lov til at bruge sig på forskellige måder. Næste tema, det er sansestimulering, og vi ligger stadigvæk på de der omkring 40 minutters tale og billeder. Der er en del fakta omkring hundens sanser, eller ikke en del, men der er noget fakta omkring hundens sanser kontra menneskets sanser, og hvorfor det er så vigtigt at få dem brugt. Og så er der forskellige forslag til, hvordan man kan få brugt hundens sanser på en konstruktiv måde. Det vi skal tænke på med sansestimulering, det er jo flere sanser, der er i spil hos hunden, jamen jo mere trætter det.
Vi skal selvfølgelig heller ikke overstimulere, men der kan ligge en fordel i, at vi tænker i, hvordan sanserne bliver stimuleret. Man kan sige, at lugtesansen bliver stort set altid brugt mere eller mindre. Der er noget, der bare bliver registreret, og andet, der bliver undersøgt. Ligesåvel med synssansen, jamen den er stort set også altid i spil, specielt hvis der er nogle ting, der er i bevægelse. Og der er selvfølgelig forskel inden for de enkelte racer, så nogen som hyrdehundene, de bruger jo deres synssans mere end en jagthund, som skal ud og finde et stykke vildt, der er blevet skudt ned eksempelvis. Der er det lugtesansen, der er i fokus. Men temaet er at få stimuleret sanserne og få ramt alle 5 sanser på en god måde. Og det sidste tema, jeg har valgt at lave inden for aktivering, det er for sjov. Og det indeholder 18 sjove ting, som du kan lave med din hund. Samme varighed, de her små 40 minutter. Og der er, jeg lige vil sige, alt hvad hundehjertet kan begære, det er der selvfølgelig ikke. Men der er nogle forskellige idéer til nogle ting, man kan lave med sin hund, som nogle af tingene kræver remedier, andre af tingene kræver ingenting. Der er det bare noget, man beder den om at gøre. Men de her for sjov øvelser er, som det siger, så det er jo ikke nødvendigvis noget fornuftigt, at det skal bruges til, men det er samarbejdet, og det er det, man har sammen, mens man laver det. Og jo flere ting vi laver sammen med vores hunde, og jo mere ros de får ved at lave det, vi gerne vil have dem til, jamen jo mere styrket bliver vores relation også. Så find i temaet her, kan du finde nogle af de ting, som kunne være sjovt for dig, og som også kunne være sjovt for din hund, og krydre tilværelsen lidt med for jer alle sammen. Det var en lille introduktion til de forskellige temaer, jeg har valgt at lægge op. Så tak fordi du kiggede og lyttede med på det her. Måske er du allerede blevet lidt inspireret. Måske har du lyst til at se mere om de enkelte temaer. Måske er der et tema, som er mere spændende end et andet. Det kan være hvad som helst. Min intention har bare været at give dig noget inspiration og få en god og en indholdsrig hverdag sammen med din hund, så der er tilfredshed hele vejen rundt. Så tak fordi du var med. Ha' det godt. Hej.